elsker du cremede karryretter, fyldig pasta og søde chokoladekager. Men kæmper du med at holde figuren? Nu er det slut. Puls introducerer fire unge smukke kokke, der viser den lækre vej til en slank krop. Wow. Get really beautiful, big homemade ones. Sig farvel til smagløse diæter. Cook Yourself Thin søndag kl. 20 på TV3 Puls.